Halløjsa alle folkens, og velkommen til Far Cry 4. Jeg købte det her spil, fordi at der var 40% tilbud på Steam, og jeg kan mærke, at jeg lige skal sætte min grafik lidt ned, når jeg optager en video. Det har jeg selv på hej. Men ja, der var 40% tilbud på Steam, så var sådan helt, okay, 40%, det er fucking, altså det er et rimelig godt tilbud, det vil sige. Så ja, jeg har spillet lidt, på grund af, at jeg lige skulle lære at spille og kende. Der er vist en, er det ikke E, man går ind i ting på? Nå, der er det. Nu ved jeg ikke, om jeg siger et andet. Jeg spillede lidt for lige at vende mig til spillet med, hvordan man spiller det og sådan noget. WSD, bdbdm, ja, det er nort. Ja, ja. Drive home. Er det ikke home? Jeg tror jeg på home. Hvad sker der nu? What the fuck ever, altså. Ja! Hvorfor drejer den ikke? Hvordan drejer man? What the fuck? Nå, okay, nu kan jeg dreje. Fuck, det gav ikke mening. Drej! Jeg kan ikke dreje! Må jeg dreje? Hvad fuck er der galt med den her? Jeg kan ikke... Okay. Drej. Nu kan jeg ikke dreje igen. Nå, sådan der. Ja. Det var muligt, det her. Nu kigger jeg ud af den. Det vil jeg. Og jeg har også fået... Jeg har lige fået buen. Så drej da for helvede! Jeg kan ikke dreje. What the fuck? Okay, jeg har allerede fundet en fejl i det her spil. Jesus Christ. Nej. Okay, jeg tager en ny. Jeg tager kraftet med en ny. Den er i stykker. Du. Ja, det er fordi, jeg er vant til at gå ind i ting på F, på grund af, at jeg lige sidder og spillet nogenlig meget GTA. Så drej da! Jeg får spat af det her. WASD. Shoot home. Autodrive. Men jeg kan så ikke autodrive. Autodrive virker heller ikke. Okay, det giver ingen mening, det her. Og den gider ikke at dreje. Nogle gange gider den ikke, nogle gange gider den. What the fuck? Fuck, skidt det lige der. Jeg kørte sikkert ind i et eller andet. Altså... Gider du dreje? Hvorfor drejede den ikke? Oh my god. Jeg forstår ikke det her spil lige nu. Indtil videre, så tror jeg faktisk, det ville være hurtigere at gå. Men man skal åbenbart... Man må ikke, kan ikke holde den inde. Okay, hvor er der? Controller, I need you. Så håber jeg faktisk, at jeg skal styre med den. Det kan jeg faktisk. Wow. Nu er det simpelthen autodriver. Okay, nu har jeg slået autodrive til. Nu kører den bare derhen. Eller nej, hvor fanden er den på vej hen? Okay, nå, så autodrive.
Hvor er det her? X. Ah. Er det en hjort? Hvordan fanden er det, man smider sten her? Der croucher man. Ja. Det kan man ind i våben. Det er kamera. Jeg ved ikke, hvordan man gør det her med controller, altså. Når vi skal gøre et eller andet her. Amita sent me over. She said you might have some kind of wild animal problem. Hello. Hey, Amita. I have no idea what I'm supposed to do here. Wolves are a common nuisance for Canaan Farm. She's killed off a number of them, but this year they're especially aggressive, and I'm worried about her. There's a den nearby. Clear it out, huh? I think Canaan has supplies stockpiled somewhere on her farm that you can use. And Ajay, skin your kills. We can always use the pelts. Okay. Der er der sigt der. Weapon wheel. Jeg vil gå ud fra at smide en sten her, men det kan jeg ikke. Det er det der, der går her. Hopper jeg. Crouch, hvad går her? X. Fuck! Jeg får nogle lagspikes lige nu. Jeg skulle sige, at det er nok fordi den genererer nyt terræn. Der har jeg vist lige spillet lidt for meget Minecraft. Nu kan jeg komme op henne. Nej. Det kan jeg ikke. Så! Jesus, det larmer. Og der går jeg ind i mappet. Der er der pause af. Oh shit! Autodrive. Nej, okay. Au, hvad fanden laver du? Jeg kan ikke skyde! Hvordan skyder jeg? Jeg kan ikke skyde! Dø! Dø! Satan, hvordan healer jeg? Y! For satan da! Au! Lorte møghund! Y healer igen. Holy shit, alligevel. Okay. Hvor mange pile har jeg? Så går jeg ud fra, at jeg er uendelig. Okay. Holy shit, alligevel. Okay. Det var en. Kom op her. Den lækker virkelig nu. Lige før der kørte det der smooth. Okay, jeg slår lige musik fra. General. Audio. Music. Off. Og så kan jeg slå master volume lidt ned, fordi den er fandme også høj. Den drejer stadig lort til. Controlsen er underlig i det her spil. Måske skal jeg skinne det. Det kan også være. Hvordan man gør det? Det er E, når man ikke spiller med controller, så må det vel være her, man gør det. Yeah.
det. Hvor er den hund, jeg dræbt? Ja, her. Okay. Tag lige den skin. Lækkert. Lækkert. Failed. Jeg var sgu da stadig der, hvor... Spil, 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 altså. Jeg var ikke gerne med lige for Animal Zone. Måske skal jeg bare gå rundt. Der er en prik herovre. Åh, lad så være med at lag spil. Og så smider jeg sten der. Kæmmer. Oh, fuck, der går man fremad. Shit, alligevel. Og der zoomer man ind. Der er noget der. Shit, den her sensitivity er høj alligevel. Jeg kan ikke... Mus! Kan man så spot... hvad skal man overhovedet bruge det til? Der står med hotten fra. Okay, jeg ved ikke. Det er en hjort, altså. Hvor løber jeg henne? Ja, ja, det gør jeg nok her. Ja, det gør jeg sgu. Spil. Stop med... Ja, skal jeg lige sætte min grafik mere ned. Gemte jeg nu? Ja, det gør jeg. Okay, gør det. Det når jeg optager, så kan den bare ikke, altså... Jeg tænker, har du ikke et capture card? Du sagde, at du havde købt et capture card på et tidspunkt. Nej, det har jeg ikke, for det virkede ikke sammen med Windows 8.1. Så nej, det har jeg ikke. Hvad er det, jeg leder efter her? Hvad kan jeg her? Hvad kan jeg kunne? Fandt jeg. Fandt nogle penge, tror jeg. Hvad er jeg over nu? Fuck! Dø! Holy shit, alligevel dit stykke lort! Dø! Heal. Puha for satan. Okay, jeg skal lige kende controls'ene her. Skinner dem lige. Lækkert. Jeg ved ikke, skal jeg bruge det her til noget overhovedet? Jeg tror, man kan sælge det. En boks derovre. Der kan jeg søge. Jeg kan søge dig. Søge lige. Har du noget? Du havde et eller andet, som jeg ikke nåede at se, hvad var. Herinde. Flere penge. Dejligt nok. Er der ellers andet, der er lidt herovre? Eller hvad? Hvor fanden? Nå, der er dig der. Der har jeg ikke engang søgt. Tager vi den her. Hvordan skyder man så, mens man er her på? Så hvad kan jeg bruge af våben overhovedet? Det her.
Okay, men hvordan kan jeg skyde det? Hvor skal jeg hen? Jeg skal nok hen til prikken. Åh, oh, der er et eller andet derovre. Og så af! For helvede! Åh, oh, det er bare dyr mere. Der kunne jeg også lige... Der kunne jeg også lige måle. Måle, ikke måle, men se hvor meget der er i. Ikke se hvor meget der er. Hvad fanden snakker I om? Altså, tag deres junk ind i der. Spil, lad nu være mere lag, altså. Jeg kører kun med 37 fps. Det er når jeg optager, så... Medium. Medium. Low. Fullscreen og FreeSync, du er off. Fullscreen. Refresh rate 60 eller 60. Så jeg kan ikke rigtig sætte noget mere ned, uden at det vil se lort ud. Jeg har det sådan, jeg sætter ikke mine grafikindstillinger i nogen spil ned under medium. Men det når jeg optager, så kan den sgu bare ikke. Jeg kan stadig ikke bruge autodrive. Autodrive er egentlig pænt smart. Åh, shit spil. Lad nu være. Failed? Hvad? Oh my god, you kidding me? Jeg skulle ligesom hen til prikken. Skal jeg gøre det en gang til? Det tør jeg ved på, jeg skal. Okay, fuck at tage et køretøj nu. Fuck det. Nej. Okay, I have done goofed. Nå ja, okay, så svømmer vi bare her altså. Bare svømme. Kravl op, please. Nej, okay. Det kan du ikke. Kan du kravle op? Ja, tak. Det var dejligt. Okay, så jeg slår med den her, okay. Eller kniver, eller hvad fanden det er. Så det er en hjort, altså. Det er sikkert det op. Okay. Så. Let's see. Ah, jeg aner ikke, hvordan man gør det her, altså. Hvorfor? Skal jeg gøre det sådan her? Hvad rammer den, hvis jeg gør sådan her? Så rammer den der. Så jeg kan ikke bruge sigtekornet til en skid. Og jeg vil have min pil tilbage. Her egentlig kan man ikke det. Der er ikke noget, man kan det. Nå, jeg tror noget, den har samlet noget. Hvad fanden, altså? Hvorfor rammer den det ikke? Nå, det er fordi, jeg skal trække den tilbage. Åh, folk skriver til mig på stream. Det har jeg ikke tid til lige nu. Heal. Åh, fuck, jeg kan ikke heal nu. Hvorfor skete der ikke noget? Fordi jeg trykkede fucking forkerte knapper. Fuck my life. Jeg er dårlig til det her spil, altså. Jeg først lige startede det. Jeg har aldrig spillet det her før. Jo, jeg har spillet det på PlayStation før. Fordi en af mine venner havde det. Jesus Christ, spil! Stop nu! Please, I don't make it. Fik også en besked på Steam, det kan jeg læse om lidt. Det gider jeg ikke. Altså, ja, det kan jeg læse, når jeg ikke optager. Men det er fordi, jeg skal trække den tilbage. Ah. Så giver det mening.
Jeg ved ikke, hvor mange pile jeg har. Kan du prøve med en tastatur? Dog ved jeg ikke, hvordan jeg slår den. Med tastatur. Oh fuck, nu skyder jeg bare tilfældigt. Nej, ah, hvorfor skyder den bare? Okay. Jeg er allerede døde. Nej, skyder bare, altså. Sådan lige der ting. Det her spil kan godt lide at lagge lige nu. Prøv lige at sætte min grafikindstillinger mere noget, altså jeg ved ikke engang, hvordan jeg går ind på mappet med en tastatur. Fint! Du beder fucking selv om det, så jeg lader low. Du lagger sikkert stadig bagefter. Nej, nu glemte jeg at trykke. Yes! Tak. Søger lige dig. Spil, lad nu være med at lag. Ikke særligt kører den, når jeg ikke optager. Så kan jeg køre, så kører jeg den helt op på ultra. Jeg forstår ikke, hvorfor den ikke gider mere. Det er bare den magt, der skulle ikke. For den går jeg ind i min... M. Ah! Så I, D, nu tør jeg. Nej, N, B. Hvordan kommer næste i det, nu tør jeg? V. Fuck er det. X, nej. P, U, I. Ah, fuck. Nå, det er repareringsting. T. Kaster sten. Det ved jeg ikke, hvad man gør. Alt. Shift. Tab. Det ved jeg ikke, hvad man gør. Altså, jeg ved, man kan komme ind i sin inventory på en eller anden måde. Er ikke tid på, er der? Nå, hvor skal jeg hen? Så jeg går ud fra... Det har jeg set. Spil, lad nu være med at lag. Jeg skal gå ind i det her. Okay. Der er flere. Jeg hører dem. Åh, for satan! Holy shit, så alligevel. Au. Nej, du skal jo ikke gå, sjovt nok ikke gå på den, din dumme ass. Det var ikke dig der. Dig der. Kan... Tag dit loot. En er herovre, eller hvad? Der er i hvert fald en eller anden prik. Ha. Jeg ved heller ikke, hvordan jeg grappling hooker. Det er, jeg kan prøve at finde ud af, hvordan fanden det her kører noget fungerer. Det er sådan, jeg kan kun trykke på den sådan en gang imellem, hvis jeg skal spamme knappen. Og det lagger sgu da også sindssygt. Okay, jeg fucking controller, altså. Det er umuligt, det her. Jeg går ud fra, at jeg skal køre tilbage til prikken. Hen til prikken. Der er et eller andet der. Der er et eller andet prik med prikken. Bag mig igen. Jeg skal altså være der. Hvad fanden laver... Fint nok. Spil, lad nu være med at lag, altså. Nå, jeg skal herind. Dø for satan. Dø for satan. Du kan sgu ikke bare heal nu. Jeg dør. Dø. Åh, for satan. Jeg er virkelig dårlig til det her.
Og så begynder han at heal midt i det hele. Godt være, jeg havde lidt liv, men det gør sgu da bare, at... Okay. Press X to collect arrows. Ja. X. Ah, så kan jeg samle dem op igen. Så kan jeg lige tage ham her slut. Ja. Hvad er fanden? Der. Men det var fordi jeg skulle herind. Okay, jeg håber, at der er et flashlight. Udover ham her, selvfølgelig. Looter ham lige. Hvad sker der nu? Er der mere her? Så det kunne se. Jo, der er. Der er stadig en prik derinde. Er det den pæl der? Hvad er det med den her pæl? Skal jeg strip den til, eller hvad fanden sker? Hvad er der pæl? Det er den, den er. Ved. Hvad er der med pælen? What the fuck er det? Hvad er der med pælen? I don't get this. Hvad skal jeg han? Kan man kan ikke gå videre, kan man? Ser jeg ikke ud til, man kan. Nej. Jo. Altså, jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal. Ja. Okay, det var dumt, det der. Oh my god. Se, jeg skal starte forfra nu. Ah, så løb da, menneske. Eller hvad du end er. Okay, jeg ved ikke lige, den kan godt lide at lag lige nu. Ja, jeg skal gøre det forfra. Fuck dig. Jeg vidste ikke, den ville springe i luften af en fucking pil. Skyd dig lige i face. Eller ikke. Det er død da! Så død da for helvede! Dumbass. Møghund. Eller dyr, eller hvad fanden du er. Nej, du skal ikke gå ind i den der. Så er det ting, jeg er virkelig dårlig til det her lige nu. Men okay, det er igen første gang, jeg overhovedet har startet spillet. Eller okay, det er ikke første gang, jeg startede spillet, men det er første gang, jeg faktisk har været inde i selve gamet. Hvor lang tid har du optaget? Timer, men det er jo...
Op til 30 minutter? Holy shit, er mig der bare virkelig ikke kan finde ud af det her fucking spil. Nå ja, men så tror jeg, at jeg slutter episoden nu, fordi jeg kan virkelig ikke finde ud af det her, altså. I don't know how to play this game. Så ja, håber I nød denne video af Far Cry. Håber I, ja, hvis I vil se noget mere, så skriv det ned i comments. Det lagger dog rimelig meget. Jeg ved ikke lige hvorfor det, når jeg optager, så kan den bare ikke lide det. Men ja. Peace.